Carsten, hvorfor er du ikke ude at sejle i de her dage? Jeg er uheld med gearet, der er gået kåbenkoblingen i stykket, så vi går og venter på reservedel. Hvor lang tid skal I vente på den? Der går nok den her uge. Er det ikke en træls situation? Det er en meget træls situation. Så, særligt når man lige er overtaget, så er det meget træls. Så. Hvad fanger du ellers sådan normalt? Lige nu der fanger vi jo tunger og rødspætter, og så er det Chad Hummer, der er ved siden af. Er det noget, der er noget i, eller hvordan? Ja, det koster jo noget i år, så der bliver der penge ud af. Så, og jeg kan da ikke klage over fiskeriet indtil videre. Det har været godt indtil videre. Så.